Hej, mit navn det er Kasper Bennedsen. Jeg kommer fra Brickworks, og jeg står her hos Hunding Collection, hvor jeg lige er blevet færdig med at sætte vores 1-1 Audi op, som er bygget 99,5% i Lego-klodser. Det er helt ned til vinduesviskeren, der sidder en lille smule skævt, som den gør på den rigtige. Det er sidespejlene, det er antennen, det er fueldysen. Det eneste, vi dog ikke helt har kunnet snyde med, det er, hvis du kigger godt efter, så er det hjulene. Af den simple grund, at så ved du, at det er skala 1-1, så har vi ikke snydt med noget. Men ellers resten af bygget Lego-klodser. Så jeg håber, at du måske er lige så Lego-nørdet eller bilnørdet, som jeg er, og har lyst til at komme og se den her hos Hunding Collection. Den står her ind til den 11. juni, så jeg håber, vi ses.